Her på gartneriet har vi dyrket planterne økologisk siden år 2000. Vi producerer cirka halvdelen af de danske økologiske agurker. Så danskernes smag for økologiske agurker, den er steget til det tredobbelt fra år 2000 og så til i år 2009. Grunden til, at vi startede med at dyrke økologisk, det var først og fremmest, fordi der var nogen, der gerne ville have det. Så var det også meget vigtigt for os, at vi ikke længere skulle sprøjte og gøde jorden med kunstgødninger. Det er herligt for mig, at jeg ikke skal sende mit personale ind i og sprøjte med kemikalier, eller vi skal gå rundt i nogle planter, som der har været sprøjtet med kemikalier. Oprindeligt her på gartneriet, der dyrker vi kun agurker. Så er vi begyndt at dyrke auberginer og peberfrugter og tomater. Den største forskel, når vi dyrker det økologisk, det er selvfølgelig, at vi ikke må bruge kemikalier. Vi må heller ikke bruge handelsgødninger, kunstgødning. Det gør, at vi skal altid være på forkant med, hvad vi gør. Hvis vi får et angreb af skadedyr, så tilsætter vi en lille smule flere nyttedyr, end der er herinde i forvejen. Nyttedyrene, de spiser simpelthen skadedyrene. Og det er meget vigtigt, når vi dyrker økologisk, for vi har ikke nogen hjælpestoffer via kemikalier eller kunstgødning. En af forskellene ved økologisk dyrkning, det er, at vi har ikke bare makronæringsstoffer. Vi har alle mulige mikronæringsstoffer og sporstoffer. En af dem, det er silicium. Det hjælper til at beskytte planten mod rigtig mange forskellige svampe. Det findes kun på økologiske agurker. For at få en god økologisk agurkplante, eller en god økologisk tomatplante for den sags skyld, så skal vi først og fremmest have en rigtig sund rod. Så skal vi have den plantet ned i jorden. Vi skal have en kompost på, så de altid har næring nok. Komposten, det er det vigtigste. Denne her, det er en blanding af vores lokale jord, som vi så har tilsat kompost på. Så går regnorme og mikroorganismer i gang med at omsætte det til næringsstoffer, der er tilgængelige for planterne. Når planten har det rigtig godt, så tager det 10 dage fra agurken, den har den her størrelse, til du har en økologisk agurk på den her størrelse. Til at starte med, der var jeg meget nervøs for at dyrke auberginer. De er rigtig svære at dyrke, men min kone synes, vi skulle prøve, og nu går det faktisk rigtig godt. Det, der kan ske, når vi dyrker med økologisk, det er, at vi får et stort angreb af insekter, og så er vi ude af produktion i en periode. Det er det, der gør produktionen af auberginerne dyre at lave økologisk, end at lave dem konventionelt. Her dyrker vores økologiske tomater. De bliver dyrket i en muldjord, som vi opbygger igennem flere år, for at få en muldjord, som der er så fuld af næringsstoffer og sporstoffer, så vi kan lave den tomat, der smager bedst muligt. Det handler i det hele taget om, at vi arbejder med naturen, i stedet for at prøve at modarbejde naturen med kemikalier og kunstgødninger. Økologiske tomater, de skal opbevares helst ved omkring 12 grader. Fra 12 til 15-18 grader, der bevarer de deres smag. Det er faktisk sådan, så hvis en tomat den kommer på hård køl, så holder den op med at smagsudvikle sig. Det er rart at vide, at man som økologisk gartner laver nogle sunde fødevarer. Og jeg tror, at sundhed det kommer for at blive.